Ja, så vil jeg gerne ønske Bakkens Hvile en rigtig god jul, 1. december. Og lige sige, at Bakkens Hvile er faktisk rigtig, rigtig vigtig. Det er jo en ting, vi alle sammen kender. De fleste af os har haft nogle fantastiske oplevelser derude. Det har jeg også haft. Det første og fremmest det er et stykke dansk kulturhistorie. Det er noget af vores kulturarv. Det er der, hvor vi er i øjenhøjde med hinanden. Det er der, hvor vi for så vidt møder hinanden i en form for dialog, som ellers ikke findes ret mange andre steder i samfundet i dag. Bakkens Hvile opretholder en vigtig tradition om, at vi for så vidt lægger vores visitkort, når vi går ind, og så er vi bare den, vi nu er, uanset om vi er arbejdsløs eller direktør. Det er derfor, jeg holder utrolig meget af Bakkens Hvile, og vil sende en rigtig god jul til alle dem, der sørger for, at vi har Bakkens Hvile, og arbejder derude og optræder, og så selvfølgelig også til publikum. Så jeg håber, at vi har Bakkens Hvile mange år endnu, og derfor så vil jeg sige rigtig god jul og hep, hep, hep.